skal installere AppWriter på vores computer. Først man gør er at gå ind på den her hjemmeside, hvorefter man klikker på Unilogin. Det er vigtigt. Man indtaster sit brugernavn og sin kode. Så er man inde på forsiden af WizKids. Her kan man gå ind på sin profil, men inden vi når så langt, så gå op i højre hjørne under ens navn. Der kan man så se, hvilke produkter man har adgang til. Nu her skal vi download AppWriter Windows. Det vil sikkert tage et minut. Hvis det tager meget længere, så skal man måske overveje at gøre det igen lidt senere, så er det deres server, der er noget galt med. Men her ser vi en boks, så skal man bare trykke næste og forholde sig til, om man vil have genveje på sit skrivebord eller i sin startmenu på Windows. Jeg vælger begge dele. Og så installerer vi. Det tager måske også op til et halvt minut, sådan cirka. Jeg har klippet lidt i det, og derfor trykker jeg udfør nu. Nu starter AppWriter sig automatisk op. Den ser sådan der ud. Hvis man vil lukke den ned igen, så går man ind i sin højre menu. Der, så siger afslut eller log ud. Så kommer den boks frem. Den kan man lukke ned. Hvis man gerne vil logge ind igen, trykker man på Unilogin igen. Taster sine oplysninger. Og så skulle man meget gerne have adgang igen. Hvis man støder på nogle problemer undervejs, så skriv til mig.